chokolade og kager til. Og når han hjem fra fiskene går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest, og den kommer med som gæst for dejlig chokolade og kager til. Til slut Vi slutter højt i kor, hurra, hurra, hurra. Yeah! Yeah! Pust. Det ser ud med de der potter, den der afs. Og nu. Pust. Og en gang til. En gang til. Pust. Var det godt? Hvem er det? Præcis. Er det cookie? Er det Cookie Monster? Det var noget til. We'd like candles and lights. Well, yeah. Well, let's set the food first so we're not leaning backwards and forwards over the candles. And then that'll be good. Should I take these out? Yeah, why not? Yeah. Oh. Oh. No. Okay. I'm just teaching him to. Yeah. We can use those candles again. Yeah. Next year. Det gør jeg. Og det andet er Cookie Monster. Mommy got that. You better suddenly get a second wind, didn't you? Nej, skær. Skær. Og det er det. Ja, klip. Ja. Hvor nørdig du har det. It's okay. Who put the... Yeah, I know, but I did it. I thought about it afterwards, but because of the cost. Ja. Nej, hun må ikke lade mig. Og så er det, at du betaler ikke for indkommende samtaler. Her tager det dagbogtager på det. Europa har altid været meget længere fremme på det her område. Ja, men altså, det er kostmæssigt, at det har været det udbud af. He's busy. Ja. Men amerikanerne går aldrig på sådan noget. Vi betaler 7,5 dansk kroner per måned for at bibeholde vores danske mobilnummer. Det er totalomkostningen med ikke-rum. Dernæst, så når vi så bruger den, så må vi bruge op. Hvis vi bruger for 50 kroner, så i en 3 måneders periode, så waiver de. Oliver, hvad spiser du? Månedlig. Hvis ikke vi bruger Hvad spiser du, skat? Nej, det er måned. He's an ice cream whore. Så betaler vi 7,5 kroner. Det gør vi så i gang. Det kan man Just check it out. This guys. No, it only says more. Oh my God. Det er bare for at bibeholde nummeret. He is an ice cream. That's so Man kan få sådan en ordentlig. Okay. Det er bare forskellige numre. Ja. Så vi har bibeholdt det samme nummer, ikke? Vi har det samme endnummer, som vi har herovre 881, ikke? Og så må vi finde en. Lad mig lave det en gang. Så bibeholder vi jo de der skæld. Ja. Nogle runder selv om året, ikke? Ja, det Og så Husker du på det? er meget ringe så. jeg bruger vores telefon. Jeg siger, vi har fast telefon på sommerhuset, ikke? Fast linje, ikke? Og den er... Den lukker vi ned nu.